Bliver dine kolde e-mails tabt i spam, har lav leveringsrate og går glip af leads? Du er ikke alene. Mange virksomheder kæmper med det samme problem. Introducer Ideal SMTP. Ideal SMTP, din ultimative opvarmnings-SMTP-server til kolde e-mails eller e-mail-marketing. Så hvad gør en opvarmnings-SMTP-server forskellig fra andre serverer? Når en SMTP-server er opvarmet, betyder det, at den har sendt små mængder e-mails gradvist over tid. Dette opbygger tillid hos e-mailudbydere som Gmail, Outlet osv. Så når du begynder at sende, er du ikke en fremmed, du bliver allerede set som sikker, og det kan levere millioner af e-mails uden at blive suspenderet. Lad os nu udforske funktionerne ved en opvarmnings-SMTP-server til masse e-mail. 1. Høj leveringsrate. E-mails lander i indbakken, ikke i spam-mappen. 2. Gentagelse byg gradvist. Opbyg solid IP og domænerygte gradvist for at undgå sortlistning. 3. Konsistent sendemængde. Gradvis stigning i volumen forhindrer pludselige toppe, der udløser spamfiltre. 4. Godkendelsesprotokoller aktiveret. SPF, DKIM og DMARC er konfigureret for tillid og sikkerhed. 5. Lav bounce-rate. Optimerede sendelister sikrer minimale e-mail bounces. Så hvad venter du på? Sig farvel til spamproblemer og serversuspensioner. Bare glat og sikker e-mail-levering hver gang. For mere information, besøg idealsme.com nu og chat med os ved hjælp af linket nedenfor i beskrivelsen.